Hej alle sammen og velkommen til den her YouTube-video. I dag spiller vi Stumpy Guys. Det er min første gaming-video, altså rigtig video, så vi skal bare hoppe i gang med den her video. Vi spiller Legendary Block Dash til at starte med, og så tænker jeg, at vi spiller normalt bagefter. Husk at subscribe og like til den her video. Like til den her video, subscribe til min kanal. Please, jeg prøver at komme op på 400 subs inden 3 måneder. Fordi jeg er lige rundet 400. Jeg prøver at ramme 500 inden 3 måneder. Det tror jeg godt, vi kan. Hvis jeg så. Kun hvis jeg subscribe selvfølgelig. Sådan der er kun prosmål. Det skal jeg huske. Det var faktisk ret godt. Der var en eller anden, der kiggede mig. Det var faktisk ret godt. Okay, kom on. Nej. Jeg er levende! Ja. Nej, okay. Kæsbanan. Nej. Okay, vi har en bolt skin. Man skal altid bruge animation, når det der spice kommer, fordi der er altid bare vildt mange, der kommer ind og skubber en. Det var ret tærende. Se her, ikke? Se om det han skubber mig væk fra det. What the heck? Kom her. Prøv ligesom at skubbe ham væk. Væk. Okay, jeg er ret dårlig til det. Kom her, banane. Nej, jeg prøver bare at få bananen. Ui. Okay, jeg tager i hvert fald ikke den her vej. Nej. Jeg er bange for at tage. Okay. Tak fordi jeg tager først. Hvorfor skal det være sådan noget her? Okay. Næste runde. Jeg tror, dem der fra første runde er vildt pro, så jeg tror, vi taber nok. Men jeg skal tro på det, okay? Så du skal vinde. Jeg tror, jeg taber. Men altså, de er vildt pro, fordi bare i første game, ikke? Det har jeg aldrig prøvet før. Bare i første game, ikke? Så kom vi langt til det der blokstøs. No way, vi gjorde det til første game. Prøv at lægge lidt her. Okay, det er nyt. Jeg er slet god til. Prøv igen, men det var heller ikke så god til. Men jeg er lækker. Kan ikke lide. Altså meget ikke lide. 2 døde. Ultra guy. Ham der har cake. Hold øje, hvad folk har med. Jeg tror alle har animations. Det er jeg nok ret sikker på, fordi det er Legendary Block Dash. Der skulle være på. Eller der er vildt mange pros. Okay. Jeg tror ikke helt det går. Okay, hvad laver jeg? Okay. Vi tager en Legendary Block Dash igen. I det mindste fik vi hvad? 10 gems og 15 af dem her. Okay. Jeg mener, jeg tager det. Jeg vil gerne have den her Black Eye. Jeg kan få 500 gems. Gemflex. Big Chicken. 35 gems. Papir. Kan man få loser? What? Andy Day for dem. Toxic. Jeg går for den her loser animation. Den vil jeg virkelig gerne have. Lad os hoppe ind i Legendary Block Dash. Okay, vi er inde i Block Dash. Legendary Block Dash. Det ligner ikke, vi har så poser. Der er mange. Det skubber ret meget. Nej. Okay, det er stille 20 gems. Jeg tror ikke, jeg fik noget, men hvor er dumt. Lige nu så hader jeg mig selv. Hvad fik jeg? Ingenting vel? Ingenting!
Okay, ikke flere af de der legendary block dash. Jeg er bare dårlig til det. Heller block dash med et yndlingsgame. Så i første runde har vi Humble Stumble. Vi spiller normal game. Hvis jeg kan have sagt det. Vi har en Lamborghini, Mr. Beast, Unpeeled. En Neon Beast. Det er ikke så meget lidt dem. Syg er lækker. Ret meget. Nej. Hvad er det her for en respawn? Element, det er altså med Lamborghini der. Okay, jeg får lyst til at stoppe videoen. Jeg er her bagved. Og tabte. Jeg føler mig så dårlig. Det er jeg også lidt meget. Okay, vi kan tage et super wheel. Vi kan tage også det her. Jeg tænker, jeg tager den her. Okay, jeg kan tage den op og trække. Ui, okay. Hvad får jeg? Cheer Dark Peel, den skal lave. Okay. Dasha. Okay, det var det. Fedt. Ja, okay, så bliver det en normal game. Vi er tilbage i en normal game. Icy Heist. Shoot. Oh my god. Hvorfor gik jeg også lige tilbage? Okay, nu taler jeg ikke i det her game. Bare kun i det her game. Altså bare i den her runde nu. Okay, jeg vandt. Nice. Næste runde. Norway, vi fik Blazer Base med Cunningsgame. Jeg er bare bange for alt det her. Derfor jeg har det. Så gå i kamp. Gør nu, for det er modig. Meget modig. Modig dreng. Op her. Jeg er bare slet ikke modig. Oh my god. Kom med her, slæk ham lidt. Op. Lige. Tak. Nej, det er final. Okay. Nej, det er ikke final. Jeg tror lige, det er final. Næste game. Okay, vi har med meget godt speedrun det her. Vi har mit speedrun game. Fint nok. Jeg tror, jeg kommer til at tabe det her. Fordi det er kun, når jeg laver shorts. Det er ret cool. Så jeg ser mit speedrun på shorts. Så. Ja, hvis jeg har lyst til det. Gå her. Sådan. Oh my god. Det der var på grund af min læg. Det der var ikke på grund af min læg. Jeg tabte. Det her bliver mit sidste game i den her video, så ja. Vi har over og under. Det er præcis det, jeg aldrig spiller. Særlig ved det her. Jeg er ikke særlig vild med det her game. Derovre, okay, nice. Op her. Fedt. Ja. Kan jeg godt lige gøre. Den har penge, ikke? Min læg er crazy. Okay. Prøv lige at blokke dem. Okay, det er ret dårligt til blok. Ja. Jeg prøver at blokke dem selv. Okay, det kan jeg. Næste game.
Næste game er Icy Heist. Det har været vildt dårligt til før. Okay, kom op her. Kom op. Det var dumt. Prøv bare at komme her. Præcis. Ikke klart præcis. Okay, jeg taler ikke i det her game, fordi det her game er ret dårligt til. Jeg kan ikke lade være. Up. Der, okay. Nemt. Eller ikke nemt, men altså. GG. Næste finale. Jeg havde bare sådan nogle her spil. Jeg havde bare hvad nu her hedder. Ja, nu har jeg allerede tabt. Oh my. Ja. Well, tak for at se videoen i dag. Det er lækkert. Håber I kan like, subscribe. Det kunne være mega fedt i hvert fald. Den her video var vildt dårlig. Så håber I kan smide den her video et like. Hvis jeg kan komme op på 20 likes, så det skal noget, jeg ikke kommer til at sige. Nå, men tillykke af Doris TM26 har vundet gamet. Tusind tak for at se med i denne video. Hej hej.